og sådan noget. Nej. Her har jeg lavet mit helt egen tordenvejr. Og mig. 1 minut til... Jeg kan høre, den begynder at glade op. Ja. Fuck, jeg kan... Nej. Mere. Sådan, den anden stopper også der. Nu dør vi. Ready for action. Man kan ikke se dig. Vi skal godt lade være, Paul. Så. Nej, jeg kan ikke finde noget. Kommer der ikke med? Jo. Prøv at gå hen til det. Må man? Ja, der er et hegn for. Jeg tør bare ikke, hvis den kommer ud, eller hvis det lige hopper ud gennem trammerne. Det er så fedt, det der! Tryk nødstop. Hvordan så var det? Gå røg ved hegnet. Jeg får et chok hver gang. Det er altså 600.000 volt, der er foran dig. Jeg vil dø tidligt. Hvorfor skal jeg stå derinde? Au. Det giver ikke noget til alt.